den fornemmeste opgave for Sejlgejstbevægelsen er at oplyse. To inform people. At formulere en eller anden form for alternativ. At prøve at få folk til at skifte fokus. At oplyse om ikke bare løsninger, men en anden fremgangsmåde. Og i særdeleshed folk, som er vrede og sure over tingene, fordi det har en tendens til at maskere, når man er for følelsesmæssigt involveret. Så vi prøver lidt at være fornuftens stemme. Vores rolle er at støtte op omkring det, fordi det er de første spæde skridt på, at folk de er begyndt at indse, at der er noget galt. Og de viser, at de er klar til en forandring. For at forsøge at skifte fokus lidt fra den symptombehandling, som vi har haft en tendens til at beskæftige os med, og så få rettet fokus hen imod de reelle problemer, som er langt mere strukturelle. So people can understand what the real problems are, so that the focus can be to try and solve that instead of just what the symptoms from those problems are. And give them a viable, sustainable solution. Oplyse og bringe informationer til de folk, som endnu ikke har set, hvad der kan tilbydes andet end det monetære system, vi har i forvejen. Det monetære system, som vi har i dag, det er fuldstændig uddateret og mangler en opdatering. Det gør rigtig mange ting helt forkert i samfundet på en totalt ubæredygtig måde, uden at tænke på befolkningen som sådan. Jeg tænker mere på et snævert mindretal, som lyder godt af det her system. Vi har baseret hele systemet på profit, ikke? It's actually the system in itself that works against the best of everyone's interest. Det tillader ikke langvarige løsninger. Man kan kun se kortsigtet på problemer. Fordi det er det eneste, der kan betale sig. Det er det eneste, man kan tjene penge på. De har ikke rigtig informationen om, at der rent faktisk er et andet alternativ derude, som rent faktisk tager hånd om alle de her problemer. Jamen løsningen kunne være et ressourcebaseret økonomi. En ressourcebaseret økonomi. A resource-based economy. Når du har et samfund baseret på profit, så vil du altid have profitten, der kommer før menneskets behov. Det er en af de store problemer, som holder os fra at lave rigtige løsninger. Det er faktisk, at man skal kunne tjene penge på noget, ellers bliver det ikke gjort. De store problemer, de ligger i virkeligheden i den måde, vi administrerer ressourcerne på. Den økonomiske krise, som vi har lige nu, hænger meget nøje sammen med vores energikrise og med nødvendigheden af, at vi skal begynde at brænde olie. Vi snakker ikke om, at vi har nået peak øjet, at fra nu af vil olie kun blive dyrere. Olien er jo allerede i gang med at slippe ud, og når den først er væk, så ser det i hvert fald helt sort ud. Ikke? Det er der ingen, der snakker om, og hele økonomien, verdensøkonomien, er bygget op på prisen af olie. Altså, det er klart, at hvis vi ikke begynder at ændre vores holdninger til de ressourcer, vi har på jorden nu, så har vi ikke særlig mange ressourcer tilbage om få år. Alt i dit hus er der olie i. Enten er lavet olie som plastik, eller også så er der olie i transporten af det, eller olie i produktionen af det. Ufattelig mange ressourcer alene på transport af mad. Der ligger 10 kalorier for hver kalorie, du spiser. Hver lille hjørne af en salat, der er lavet i Sydamerika, der ligger 10 kalorier i transportenergi, der er sejlet og plukket og kørt ved. Så hvis olie først begynder at stige, så vil tingene langsomt blive dyrere og dyrere. Men specielt mad vil blive dyrere og dyrere til et tidspunkt, hvor folk ikke har råd til det. Og så går systemet først rigtig ned. Vi er nødt til at producere lokalt, og det gælder også energi, på så bæredygtige måder som overhovedet muligt. Det største problem, det er i virkeligheden vores måde at angribe problemerne på.